Hej og velkommen til The Anker Beauty Nerd, og i dag der er det konkurrencedag, det vil sige, at man kan vinde en goodiebag fyldt med alt muligt lækre ting i dag, og jeg skal nok vise jer, hvad det er. Lige lynhurtigt, måden man kan deltage på, det er ved at enten skrive en kommentar ned i feltet, du kan gå ind på min Facebook-side, og så kan du like selve siden, så er du altid med i fremtidige konkurrencer også, og så kan du like selve oplægget, altså oplægget derinde. Det der er vigtigt, når du liker inde på min side, det er, at du har en åben profil, det vil sige, at jeg skal kunne se, hvem det er, der har liket, ikke fordi jeg skal ind og sidde og kigge på jer, men jeg skal bare kunne se, så jeg kan tælle jer med i konkurrencen. Hvis I ikke har en åben profil, så vil I bare stå, som der er nogen, der har liket, men jeg kan ikke se, hvem det er. Og hvis du ikke er interesseret i det, så kan du bare skrive hernede. Er man interesseret i at deltage flere gange, så kan man både like, som jeg sagde, og man kan like på... Man kan like min side, man kan like selve opslaget, og man kan skrive hernede i bunden. Så er du faktisk med i alle konkurrencerne. Ja, det du kan vinde, det er ting jeg selv har fundet frem fra gemmerne. Der er ikke noget af det der er brugt, alt er nyt og rent, der er intet der er brugt, alt er bare selv købt. Det ville være rimelig ulækkert, hvis jeg sad og gav en åben creme, der havde været brugt. Det gør jeg selvfølgelig ikke. Men det første man kan vinde fra blandt andet Paula's Choice, man kan vinde fra Decobal, og man kan vinde fra, ja, lidt fra Derma også. Så det første du kan vinde, det er, nu tager vi bare her, den her, Face Vital 20 ml. Jeg har taget den med, fordi det er en rigtig god creme til tørhud, og det er det fordi den indeholder en masse hudidentiske ingredienser, i form af kolesteroler og ceramider, og så indeholder den en høj del niacinamide, som er rigtig godt for hudfornyelsen, og det kan også hjælpe på at dæmpe rødme, og det har mange andre gode funktioner også. Rigtig god creme. Den her, Lip and Dry Spot Balm fra Decobal også. Den har igen valgt, minder utrolig meget med Elisabeth Arden's, bare meget billigere, og også meget bedre, fordi den selvfølgelig ikke indeholder parfume. Virkelig lækker, både til læberne, du kan bruge den til dine læber, du kan bruge den på tørre neglebånd, du kan bruge den lige hvor du har lyst, hvor du synes der er tørre pletter. Så har vi den her fra Derma Exomega, og det er det er den fedeste af dem, det er balmen af dem, så den er rigtig rigtig fed. Hvis man ikke bryder den om, kan man bare bruge den på kroppen. Så kan du vinde 15 ml ren hybenkerneolie, og det foregår ved at jeg har købt sådan en her. Ren hybenkerneolie, du kan se, den har aldrig været åben eller noget. Det jeg gør, det er, at jeg hælder 15 ml over i den her, og det er det du får med. Så det er helt nyt og helt frisk. Jeg har taget hybenkerneolie ikke fordi det er nogen mere specielle olie end andre, men fordi der bliver talt rigtig meget om den, og jeg synes ikke jeg bare vil stå og hælde billig olivenolie op. Selvom olivenolie er rigtig fint, rigtig godt, der er ikke noget der er bedre end det andet, men jeg synes ligesom at det vil gerne give lidt ekstra. Derfor har jeg investeret i den i stedet for. Du kan bruge olien sammen med din creme, undtagen hvis det er solcreme, du kan bruge den sammen med dit serum, du kan bruge den efter dit serum, du kan bruge den oven på din creme, under din creme, det er alt efter hvad du foretrækker. Så er der den her, så kan du vinde 2 af dem her. Eye cream, jeg har sagt før, at der ikke er noget specielt ved øjencreme, og det er der heller ikke ved den her. Den indeholder bare en masse gode ingredienser i form af hyaluronsyre, glycerin, ceramider, vitamin E og vitamin E. Og ja, det er en rigtig rigtig fin creme. Du kan bruge den op under øjnene, du kan bruge den i resten af ansigtet, som du lyster. Hvis du godt kan lide at bruge øjencreme, så kunne det jo være, at du har fundet dig en ny favorit her. Så er der den her fra Paula's Choice. Det er hendes body lotion, og jeg har brugt den i ansigtet, og jeg kan rigtig godt lide den. Føles meget let og trænger utrolig hurtigt ind, så det her det kunne faktisk måske være din nye ansigtscreme, så du ikke behøver at tænke på ansigtscreme i ikke lang tid. Virkelig lækker, og du kan også bare bruge den på kroppen, men jeg synes at hvis man har tør hud, så kan man lige prøve den i ansigtet, og der er intet galt i. En body lotion er sådan set mange gange det samme som en ansigtscreme, bare nogle gange kan det være, at de ikke er lige så lækkert formuleret og sådan noget. Men det er den her, jeg synes virkelig, den trænger virkelig lækkert ind, og indeholder en masse gode antioxidanter også. Så virkelig et godt bud også. Så er der 3 af dem her.
Daily Smooth Treatment, og det er et AHA-produkt blandet med en lille smule salicylsyre. Og hvad det gør, det er, at når du har renset, så lægger du det på huden, og efterfølgende så putter du skal ikke rense det af igen eller noget, så putter du så dit serum, eller olie, eller creme, eller hvad du nu har, over, og så laver du det virke natten over. Der er til cirka 10 gange i sådan et her, så du burde gerne, og det så gør, det eksfolierer huden, fjerner de døde hudceller, så efter 10 dage burde du gerne kunne se en mere frisk og yngre hud. Så har vi den her, Decubals Clinical Body Butter, og hvad der er så fantastisk ved den, det er, at den er utrolig fed. Den er kun lavet på olier og mangosmør og shea butter, men den føles som om den bare trænger ind i huden. Sådan her, og det synes jeg er virkelig lækkert. Jeg bruger den på mit ansigt, hvis jeg har tørre pletter, eller hvis jeg har rødmet op, for eksempel har meget rødme i huden, så lægger jeg den under min creme, inden jeg lægger mig til at sove, eller under min solcreme, og det gør virkelig, at det dulmer rødmen. Så jeg synes, den er virkelig lækker til det. Så har vi dem her, 2 af dem her, hendes solcreme, som indeholder 25 SPF, indeholder kun titaniumdioxid, som er et fysisk filter. Det vil sige, at har man meget sart hud, så kan det være en rigtig god idé at bruge fysisk filter, fordi det ikke er lige så irriterende for huden, som kemisk filter kan være for nogen. Og udover det, så indeholder en masse antioxidanter. Og man vinder det hele i den her, og det er sendt kvitterfrit, der er ingenting, og det eneste du skal gøre, det var det som jeg sagde før, like min side på Facebook, eller gå ind og like selve opslaget på Facebook, eller du kan skrive hernede under, eller du kan gøre alle 3 ting, så har du 3 chancer for at vinde. I må meget gerne dele, det er ikke noget I skal, I må rigtig gerne. Hvis man vinder, og man føler interesse for det, så må man også rigtig gerne skrive til mig, og så kunne vi finde ud af, om man skriver en lille anmeldelse af produkterne eller noget. Det må man også gerne, det er ikke et krav overhovedet. Men jeg har ikke mere for dag. Jeg håber I synes det kunne være spændende at deltage. Så skriver I bare hernede under. Ha' en rigtig god dag. Hej.